Vi skal lave en kebab i dag, og vores kebab den er selvfølgelig lavet lidt specielt, fordi at jeg har lavet mange forskellige kebaber. Jeg har lavet det med lam, jeg har lavet det med kylling, og nu laver jeg det med svinenakke og hakket svin. Fordi vi skal lave en kebab, som mindede om min gamle kebabforretning. Dog har jeg dog lavet den lille fræk ændring, så jeg har også givet den lidt shawarma, altså de her arabiske noder med lidt kanel og lidt nelliker. Det har jeg faktisk aldrig prøvet før, så det er i den her opskrift, vi skal prøve det. Jeg kunne ikke forestille mig, at det ikke smagte godt. Det er nogle gode krydderier, vi har noget godt kød, og resten af teknikken, den kender jeg godt. Så vi starter til at starte med at lave en krydderpaste, og så skal vi skære og marinere vores kød. Vi skal bruge lidt gram masala, spidskommen, kanel, nelliker, sort peber, korianderfrø, paprika, 8 fede hvidløg, æg. Jeg knækker 2 her i til at starte med, og så knækker vi den ene i bagefter. Nu blender vi det hele til en fin puré. Sådan. Vi tager og hælder puréen ned i en skål. Så kommer jeg det sidste æg ned i. En stor spiseskefuld kartoffelmel her. Det er for, at vi kan få det hele til at binde sammen. Og så har jeg 3 teskefulde salt. Så kommer vi 400 gram hakket svinekød i, og går i gang med at skære vores svinenakke. Svinenakken her, den tager jeg og skærer i nogle tynde blade. Svinenakke er virkelig et stykke kød, der er egnet til mange formål. Det er nok min yndlingsstykke fra svinet. Den kan altså bruges til det meste, fordi at kødstrukturen den er så god. Altså den har masser af smag og fedt. For mig der er det mest optimale. Altså om man hakker det, steger det i koteletter eller koger det, den kan simpelthen tåle det meste. Og så er kødet lidt mørkere, så det minder mere om sådan kalvekød. Det er virkelig et godt stykke. Tager bare og skærer det tyndt. Og du skærer selvfølgelig det her så tyndt som du kan. Det skal skæres igen, så du skal ikke være ked af det, hvis ikke du kan få det ud i sådan nogle blade her. Og så synes jeg også, at sådan en svinenakke, den har rigtig meget smag i sig. Det var også den, vi brugte, da jeg lavede svinekebab. Sådan. Har vi vores kødstykker her. Nu tager jeg en kødhammer. Og her, der giver jeg dem altså lige nogle kærlige klap. Det er blot for at mørne kødet. Man kan også godt stege den bare sådan her til snitsler. Det er en lækker stykke kød. Og så er svinenakke heller ikke særlig dyrt. Og det er altså endnu bedre, hvis du så køber økologisk og fritgående svinenakke. Man kan både se det i kødets farve, men også i strukturen og i smagen. Den her teknik, hvor jeg viser, hvordan man laver kebab, den kan du bruge til mange forskellige slags kød. Du behøver altså ikke, og det skal ikke være svinenakke. Samme mængde af lam, okse, kylling. Du skifter bare dyret ud, og så gør det nøjagtigt det samme. Jeg gad faktisk godt at prøve det med fisk også. Jeg er ret sikker på, at man kan få noget rigtig lækkert ud af det og lave en fiskekebab. Faktisk ikke en dum idé. Det kan være, at vi skal lave det, når jeg kommer på anholdt igen og tager ud og fisker og fanger en kæmpe hammerhaj. Sådan. Så er der kød til vores kebab. Nu rører vi vores fars med alt det her krydderier først. Og her giver vi den altså lige en ordentlig omgang. Der er nogle hvidløgstykker, der ikke er blevet pureret. De er sådan set lige meget. Bare lad den være der. Ej, dufter fantastisk. Jeg er faktisk ikke så meget til det her arabiske krydderier, men jeg ved ikke hvorfor, jeg fik lige lyst til at prøve det. Så nu bliver det sådan. Jeg tager et stykke nakke. Så tager vi noget af det her krydrede fars ind i midten. Og så ser jeg lige, om jeg kan finde nogle af de mindre stykker. Det var der lige der. Kommer vi nogle af det her mindre stykker i, og så tager jeg lidt mere fars. Så kører vi et lag mere. Det der tit er et problem, når man gerne vil lave kebab derhjemme, det er altså smagen af det her stegte kødstegskorp, man nu spiser, det jo de kebabær. Den er lidt svær at lave, men den her teknik her, det synes jeg er det tætteste, vi kommer på.
Okay, hvor meget har vi tilbage? 1, 2, 3. Tager vi lige lidt mere fars her. Gør vi sådan her. Skal nok sørge for, at der kommer fars imellem. De er jo der, både salten og krydderierne er. Så det skal ligesom være til at kunne smage i hvert bid. Så der skal ligesom smøre som en pas med det her fars. Sådan. Hvad er størst? Det må være den her, så vi bruger. Åh, oh, hvad laver du? Det gør vi lige der. Så gør vi sådan her. Så tager vi lige det sidste fars. Lige kommer den på en gang. Det bliver rigtig lækkert det her. Jeg tror ikke, at det her krydderi er dumt. Det dufter i hvert fald vildt godt. Sådan. Så smider vi lige den sidste på toppen her. Altså jeg kan godt se det her med lag på lag, ikke? Så meget, så langt, så godt. Det kan jeg godt forstå, hvad det er, vi har gjort her. Så nu gør vi det, at vi lige skærer det her i to. Hvor er min skarpe kniv, den har jeg? Her. Prøv at se her. Nu tager vi og sætter en snit her inde i midten. Det ser ikke dumt ud. Og nu skal vi rulle vores kød. Vi skal lave det, der hedder en bellotine. Det er det, man, altså det er den teknik, man bruger, når man skal rulle noget fars med noget kød eller andet, når det er, man laver mad i restauranter. Hvis I har set det her, hvor man lægger kød og så fars rundt om, og så ruller man det i noget. Det er så en film eller noget rent viskestykke, altså som er lavet til formålet, og så kan man tilberede kød i det. Her, der skal vi fryse vores kebab ned. Så, men vi vil gerne have, at den skal have en flot form, sådan så, at når jeg skærer den, så alt bliver sammenhængende. Og det er det, vi kan skabe ved at lave det her bellotinform. Det er lidt lettere, hvis man nu havde en rigtig professionel køkkenfilm, men det har jeg desværre ikke. Så jeg laver sådan en snyde lappeløsning her. Sådan her. Så løfter vi den en gang. Ja, det ser lidt bøvlet ud, men det virker. Bare trust me. Så. Det man gør, det er, at man tager og lukker kødet, og så tager vi i hver anden og lige klapper dem sammen. Jeg laver lige et hul her, så luftet kan komme ud. Så holder vi for hver ende, ligesom sådan en pølse, og så svinger vi den rundt, sådan her. Så på den måde, så får vi ligesom kødet til at holde sammen, og det bliver til sådan en flot pølse. Og her tror jeg godt, enderne kan stå af sig selv. Normalt så vil man ikke have luftbobler, så vil man lave sådan nogle huller, sådan så at alle luftbobler kan komme ud. Her er det lige meget, fordi vi skal fryse det her, og så skal vi skære det på langs og stege det som sådan små kebabskiver. Men jeg vil lige for en sikkerheds skyld bare lige filme det hele vejen rundt om også. Så jeg ved, at der ikke er alt muligt zigzag i min fryser. Sådan. Det er ikke den mest stolte bellotine, jeg har lavet, men det er okay til det her formål, lad os sige det sådan. Og det her kebab, det kan man altså tage ud frossent og skære det og spise det lige når man vil. Og den kan holde sig op til 3 måneder i fryseren. Sådan. Så det er også en god ting at have i fryseren, synes jeg. Hvis man nu bor lidt ude på landet og ikke lige har adgang til en kebabbutik, så kan man nemt have den her i fryseren, så man bare lige kan tage ud. Eller hvis man gerne vil spise økologisk kebab. Altså, det er jo ikke. Det er svært at finde økologisk kebab, så hvis man nu gerne vil det, så kan man lave sin egen, hvis man nu har nogle dyr selv, eller hvis man har været ude at skyde. Man kan også lave det her med vildkød. Du skal blot tilsætte noget spæk i kødet, fordi den mangler altid noget fedt, når det er vildkød. Det er ret lækkert. Men den her kebab, den skal nu pakkes sammen, og så skal den altså i fryseren. Bare lige sådan kort fortalt, så nærliggøret kanel, det er med til at forlænge kødets holdbarhed. Og det er derfor, man i Arabien, altså det arabiske halvø, i det varmere klima her, der har man kommet det i kød, sådan så det kunne holde sig i længere tid. Og så var det lidt rigere end tyrker dengang. Det er det nok også lidt i dag, nogle af landene i hvert fald. Så nu skal det i fryseren. Og så ses vi i morgen til en dejlig omgang kebab. Så er vores kebab her. Den har været i fryseren natten over. Og så har jeg lagt den på køl her for en time siden, så den lige kan tørre op stille og roligt. Det er sådan, at den her kebab, den skal være ikke bundfrossen, men den skal være lidt frossen, når vi skal skære i den. Fordi det man gør, det er, at man tager en kniv, og så skærer det første lag af. Så I ser her,
så ligner det faktisk det, der er på en rulle. Og tager lige og lægger den der. Og vi skal lige passe på, at vi ikke tager noget plastik med selvfølgelig. Sådan her. Som vi kan se, så ligger det lag på lag, ligesom vi lavede det. Og her tager jeg og skærer det cirka 2 mm tykkelse. Prøv lige at se. Det er altså lækkert. Som sagt, så kan man altså gøre det her alle slags kød. Det ligner sådan en pølse. Den har faktisk en helt perfekte temperatur til at kunne skære. Og når det er, at vi skærer den, så skal det faktisk stege straks. Hvis det først tørrer op, så bliver det rimelig besværligt at arbejde med. Det kommer en god klat smør på panden. Og så kommer vi kebabstykkerne på. Så tager vi og vender det om. Så tager vi vores kebab op og lægger det på en tallerken. Det er vigtigt, at du giver den kebab rigtig godt med stegeskåret på. For det er altså det, der smager noget. Ligesom du kan se her. Så gentager vi processen. Smider flere stykker kød på. Det er virkelig en god støtte. Alt er hjemmelavet fra bunden. Men når de her komponenter, de ligesom samler sig. Og så med den der chili, vi har lavet, og kødet, og de forskellige salater, de forskellige nuancer og konsistenser. Det er altså en god mesterværk, vi har med at gøre her.